Jeg spørger, du begynder at gå lidt tidligt. Så der, er det godt nok? Det tror jeg. I morgen der er bare i blod. Kalle, vi kigger væk. Det er ikke lige os der. Ej, puha. Det er jo meningen, du ikke skal have luft. Tror jeg. Er det ikke? Det er blodet, du skal stoppe herinde. Du er selv så klog. Så. Og det snor hvor det var ikke behageligt. Så er det godt, at det ikke hvorfor det ikke var ret meget behageligt. Lidt mere ubehageligt. Det kommer helt ned og ligge. Så bliver det mere ubehageligt. Fuck, jeg skulle filmes det der. Har du det? Prøv at sige.